Hej, vis os. Michael her. Jo, hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Vi er i dag på mit værelse, og det er faktisk ikke første gang, jeg siger det. Men, som I kan se, så har vi en masse ting på bordet her. Vi har blandt andet nogle klodser. Vi har en stor klods, vi har nogle små klodser, vi har et langt klods. Så har vi en lækker klods her, og så har vi en anden klods. Vi har en generelt masse klodser her på bordet. Og det er fordi, vi i dag skal samle min nye supercomputer, som jeg vil kalde måske ikke den bedste computer i hele Danmark lige nu. Fordi de fleste computere, hvis vi nu tager en MacBook for eksempel, den har noget, der hedder kerner i dens processor. Og den har 4 kerner. Lige for at stille op, så har den her 16. Så det er lige 4 gange så meget horsepower. Samt at den er lidt bedre den her, fordi det ligesom er en stationær computer. Vi skal bygge mit nye svin i dag af en computer. Og der skal sidde den her lille processhands inde i. Så det snakker vi drengerøv. Samt at Acer, de har sendt mig nogle skærme her. De har sendt mig 2 ultrawides, og så har de sendt mig en main monitor her. Så tusind tak til Acer for at sende dem til mig. Det sætter jeg stor pris på. Det er fandme nogle drengerøv skærme det der. Det er rent drenge. Men inden vi lige starter alt det der, inden vi pakker alt dem ud, inden vi gør alt det fint her også, så skal vi lige have en god start på videoen. Så hvis du lige sådan kommer herhen, jeg har blandt andet min storebror til at stå bag kameraet. Hvis vi lige sådan helt tæt på, bare lige. Så der er bare millioner af visninger lige nu. Det er helt sikkert. Så vi skal lige skrue siden her af, ikke også, så vi ligesom kan komme ind til svinhandset. Wow, man. Det er sådan en skudsikker glas. Og alle specs, de står nede i beskrivelsen. Det er det, man kalder drengerøv, det her. Som fuldt har sagt det. Så vi har et motherboard hans her. Og der kan I se, hvordan det ser ud. Vi har 8 ramslots her, nu skal jeg lige finde ordentligt. Vi har 8 ramslots her til de her ram. Så det vil altså sige, det er dobbelt så meget som en normal bundkort har. Vi har sådan nogle Ender 2-drev her, hvis I ikke ved hvad det er. Så er det sådan nogle lidt aflange, hvad hedder det, harddisk-agtige. De er meget hurtigere end en normal SSD. Så har vi selvfølgelig den store socket her, hvor det hele sidder i. Og så har vi så nogle porte her på siden. Så det er nice. Det skal vi smække i svinet her. Jeg er faktisk lidt selv jomfru til sådan noget med min computer her, så hvis jeg fucker et eller andet op, så boxhands. Vi fandt ud af, at de der skruer der fyldte med, det var til bundkort. Så vi skal lige den her på igen. Nå guys, jeg fuckede en lille smule op, fordi de her skruer her, de er 35, og af en eller anden grund, så har de gjort sådan, at man ikke kan kende en skide forskel på dem her, der er lidt pentagon i det, og så de runde flade nogle. Så det er jo nice. Så derfor har vi bare valgt at tage hele bundkortet ud, og så lige få sat den her i først, fordi det er faktisk det, man sådan på det meste skal gøre. Nu står det slide up the internal cap. Så nu er spørgsmålet lige, hvad man skal her. Hvad er det for nogen? Det er en stjerne. Jeg tror, den følger med i dag. Nå, det er rigtigt. Det er sgu rigtigt. De er over i kassen her. Det er godt, man ikke skal være helt retarded, Johnny, til det her. Jeg foreslår især en guide. Ikke min guide, hvis jeg laver sådan en computer her. Det, ja. Lad være med det. Bare tage den her, der følger med. Pisse smart. Og så mener jeg, det er den. Og det mener jeg bare, at de skal løsnes. Der, hvis det er de andre. Og hæften var smart. Og så har vi så den her. Det ser ud til, at den lige skal pilles af en gang. Kan det passe? Whoop. Så skal den her slides op. Og den passer lige med den, vi har herinde i. Bum. Den passer lige med den skive der, så det er gjort sådan rimelig nu-friendly. Og hvis I godt lige vil se svinet her en gang, så ser den altså sådan her ud. Nu der men ja, det er den 16-kernet, og lidt af slide into them DMs. Kan det passe? Og sådan der. Ovenpå. Sådan der. Så skal man lige skrue mig i først. Og der skal være noget med den sådan selv fandt ud af. Når den var på plads. Sådan der. Det skal da ikke blive for hårdt i. Den stopper også der. Så de stopper af sig selv, når den ikke kan komme længere ned. Så det er pisse smart. Det er også lidt sjovere. Altså, der er nogen, der godt vil have bygget sin computer og sådan er andre, sådan, man ligesom ikke fucker noget op. Men det er altså også lidt sjovere at sidde og pille ved sin egen baby. Det er lidt sjovere at så pille ved sin egen computer, vil jeg sige det sådan. Så vent og se i morgen. Vi tuned, jeg kommer til at lave nogle flere livestreams herinde i aften, så kommer lige til at få nogle updates og sådan noget også. Det er lækkert, vi ses. Jeg er lige færdig med en livestream, guys, på min Instagram, der er det er den CEO der. Jeg kommer til at lave nogle streams ind på min Instagram. Det vil sige, at jeg har en Instagram-profil, lige skal follow, og der er link til nede i beskrivelsen, og hvis I ikke trykker ind på den og follower, så spiser jeg jeres drone. Og så kan vi se, at der er sådan en lille klat kølerpasta her. Og det er jo ikke nok til sådan en stor jagtus der. Så det skal dækkes ud på en mærkelig måde, og det finder vi ligesom ud af. Så skal vi lige finde ud af, hvordan vi lige skal mounte dem her. Vi finder lige ud af noget cable management, for det gider vi ikke lige rigtigt at vise. Men de skal egentlig bare skrues på her, sådan her foran. Og det skal selvfølgelig være med NZXT-logoet her. Det skal selvfølgelig være foran, og så skal vi egentlig bare sætte dem på her og så installere dem. Så det er lidt kludret at gøre, men det får vi lige gjort med hjælp af to hænder. Så det er helt galt.
Okay, så du siger, man sådan kan? Ja, hey! Smarties. Så har man sådan den her. Sådan der. Så det er jo pissmart. Og så mounter man sådan der. Ved hvad, det kunne ikke blive meget bedre. Så har vi noget sprit. Og bare lige knubber den lige en gang, så den ligesom helt forstår, hvad det er, vi vil. Magnus Storborg, vi har snakket lidt om, hvordan vi skulle gøre det her. Fordi som I kan se her, så den her flade her. Altså I kan se det der lille felt der. Det rammer jo ikke det hele der. Og faktisk så rammer den her køler faktisk kun lige præcis det, den skal ramme. Så det vil sige, at vi skal have placeret det her ud på fire forskellige steder. I princippet kun to, fordi de har slukket for de to andre. Så hvis vi sådan lige... Skal vi lige have trynen herude. Ja, og sådan der. Sådan der. Jeg bliver nok ked af det, hvis det ikke virker. Bum bum. Og den stopper faktisk bare lige, og det er ingenting. Ej, det er faktisk smart nok det her. Du sådan ved, hvor meget du sådan skal skrue, fordi den stopper bare lige pludselig. Så kan du ikke... Så er det sådan, du skruer lidt i, og så lige pludselig. Bum, så stopper den bare. Så kan du ikke sådan rigtig... Kan du godt, hvis du bruger rigtig mange kræfter, men det skal man ikke, fordi det er sådan, det er sådan blad. Så det er voldsmart. Vi er lige i gang med nogle ramklodser i her. Jeg er lidt i tvivl om, det her kommer til at fungere, fordi vi har, det er nogle vildt forskellige moduler, vi har her. Det bliver måske lidt mærkeligt setup med hensyn til overclocken af rammene, fordi de skal overclockes på AMD-systemer, eller så moser performance fuldstændig hegnet. Og det er sådan nogle 3200 MHz, guys. Når I køber ram til AMD-maskiner, hvis I skal have sådan en her også, eller bare sådan en Ryzen eller et eller andet, så skal I have hurtige ram, fordi at, that's the way to go. Fordi hvor hurtigere din ram er, desto mere gaming performance kan du få. Så det vil sige, at du skal. Hvis du sidder med sådan nogle langsomme DDR4 ram, så får du ikke så meget performance. Igen. Her har vi vores strømhands, og vi har fundet de nødvendige kabler. Vi fandt ud af, at fucking CPU'en skal have 16 pins. Satser vi der på, fordi der er plads til 16 pins. Så vi placerer den her inde her. Boom! Okay, guys. Vi er kommet så langt, at vi har herovre på siden, eller bagved, har vi fået monteret to SSD'er. Siger det. Vi har monteret to SSD'er, og jeg er seriøst fan af det kabinet her. Det er virkelig bare godt til bare... Så hvis det bare skal være clean look ind i, det har vi ikke sådan helt måske formodet at få gjort, men vi har prøvet det så godt som muligt, som vi nu kan. Lol. De kan dreje dem her. Ja, seriøst fan. Det jeg så vil sige omkring den her Corsair PSU, det er, at den er fandme træls med hensyn til det kabler der, fordi der er sådan en kæmpe stor gummiskytning rundt om. Og det er bare, altså det er jo fint nok, det er der, men igen, nej. Fordi at det kan slet ikke bøjes på nogen måde, og det er satme upraktisk. Jeg har ikke så meget strøm på kameraet, fordi jeg er en stor bøv, og jeg forbereder mig rigtig meget op til eksamen og videoer. Så det har jeg ligesom ikke forberedt, at jeg ligesom skulle løbe tør for strøm. Men i hvert fald, jeg fik sat den her i. Den stoppede recordingen, og jeg fik mental breakdown. Og så klikkede den i for første forsøg, så det er bare fordi, der er pres på kameraet. Men i hvert fald, vi skal have sat stikken i her, og så skal vi egentlig bare have klikket tingene i, så det virker. Og så vil vi egentlig bare vende tilbage, så det er egentlig bare nogle kabler, der bare skal sidde der, hvor de passer. Så det er egentlig ikke så meget andet end det. Så be right be. Så er vi lige i gang med at installe graphic card right here. Guys, den er snart ved at være færdig den her. Jeg kan ikke vente med at tænde den og så få den i brug og sådan noget. Jeg ved, hvor kort den egentlig bliver den her video. Det kan godt være, hvis vi bliver den op til 2, det må vi så finde ud af. Så tjener man lidt ekstra af tiden. Sådan er det. Så kan jeg også betale min ny computer og sådan noget. Den har været rimelig dyr. Den koster 20.000. Jeg er nu lidt spændingstime. Vi sætter den. Fuck, den er thick, mand. Hvordan kan den være tungere end mit gamle kabinet næsten? Kunne lige høre lige vandet lige sådan lige skulle rundt. Nu, det kan godt være, at jeg tænkte, drengerøv, 16 kerner, men det her ikke også. Det er lige den der tak med drengerøv. Og nu er de her skærme godt nok rimelig flækket set ud til. Men jeg tror, det er fordi, at de sådan har været halvt demo-modeller. Ud af skærme, ikke? Så har vi lige bare den skærme. Oj. Hold kæft, mand. Så er første skærmemor bygget. You see here we got DVI cable. Fuck that shit. Here we got a adapter. Lol. Okay, den går så åbenbart direkte i stikkontakten, hvilket er fucking fedt, fordi min gamle skærm, den havde godt nok sådan en kæmpe Lego-klods her. Så det er fucking nice. Bum. Væk med det lort der, man. Væk med det lort der. Flække åben, man. Bare skærm. Hvis I ikke kommer og siger, at det her ikke er der ingen røv, så ved jeg kraftigt ikke, hvad I synes, der er det, mand. Hold nu hele ferie. Ved du hvad, guys? Jeg tænker lige, at vi lige får støvsud lidt. Det gør vi nok ikke, men vi får lige sat skærmene til min computer. Får sat det hele op, så vi ligesom kan se, hvordan det hele kører. Det her, det er simpelthen fucking crazy, mand. Guys, vi har completed setup'et. Det har vi ikke, men vi har sat skærmene til, så det virker. Og bare sådan lidt rip, vi kan ikke se, hvad der er inde i computeren lige nu. Vi skal bare lige gøre noget her. Vi skal lige en task manager, ikke også? Skal vi lige kigge en task manager en gang? Det
Det er fandme dange, mand. Kan du se, hvor mange kerner det der er, Peter? Kan du se, hvor mange der er? Det er fandme mange kerner, mand. Det er, kan du godt tro, det er. Jo, guys, jeg vil sige tak, fordi I så med den her video. Og tusind tak til Acer for at sende mig de her fucking flæske arme. De skal helt klart testes ud. Og hvis I gerne vil se en video, hvor jeg sådan prøver dem lidt af. Jeg har faktisk lavet en video før, hvor jeg prøver tre skærme, der sådan er nogenlunde samme størrelse. Og sådan spiller over dem alle sammen. Men altså, det er jo rimelig flækket at spille over dem alle sammen. Fordi bare at spille på sådan en her i forvejen, det er rimelig sygt. Så hvis I godt kunne tænke jer at se sådan en video, så må I gerne skrive en kommentar med det. Samt hvis I gerne vil høre om min nye computer her, så kan man jo tjekke det ind på Twitch TV, Skorsten Jackstyle. Der kommer jeg til at bruge den anden. Jeg skal lige have sat den her op, så den kører. Jeg skal have reinstallet Windows, installeret driver, alt noget fis der, så den bare kører ud af. Og så glæder jeg mig bare til at komme i gang med den, fordi det her, det er en fucking drengerøvs maskine, og de også gerne her, det er bare fucking drengerøv. Så tusind tak til Acer for at sende mig deres Predator skærm. Der er link til de stående skærme her i beskrivelsen. Og så er der ikke mere herfra. Jeg vil sige tak fordi du så med i videoen, og vi ses næste gang. Hej.